Jeg har i dag officielt ramt hele 20.000 subscribers her på kanalen. Og først og fremmest skal der selvfølgelig lyde et kæmpe stort tak til jer alle sammen for det. Det betyder sindssygt meget. Og for at fejre, at jeg simpelthen har ramt de 20.000, så har jeg i dag en super speciel video til jer alle sammen. Det er altså kongerne af Premier League. Det er kongerne af Premier League. Ja. Superfærd, jeg ved ikke, om jeg laver noget specielt for en 20.000 sub special. Det må tiden vise, men hey. For nu så skal den altså, som sagt, selvfølgelig bare stå på noget godt gammeldags kongerne af Premier League. Vi samler op, hvor vi startede sidst. Fik simpelthen en sejr i første kamp mod United, super vigtigt. Og så spiller vi altså 0-0 mod Brighton bagefter, hvilket er under al kritik. Det må simpelthen ikke ske, og specielt ikke, fordi vi overhovedet ikke skabte chancer til at overhovedet vinde kampen. Så ja, vi simulerer bare lidt videre her og tager træningen, som det kommer. Og som altid, så vender jeg selvfølgelig bare tilbage, hvis der kommer noget nyt. Ja, det tog ikke lang tid. Vi sagde jo ja til, at Alaves kunne lege Billy Gilmore. De simpelthen trukket sig fra forhandlingerne, så okay, vi må se, hvad der sker. Og så har vi også en nyhed her, som er fandgenkel, som jeg jo så ikke formåede at sælge i episode 2, som jeg egentlig troede, jeg gjorde, eller var det episode 3, hvor jeg egentlig troede, jeg solgte ham, hvilket jeg ikke gjorde. Det har jeg simpelthen fået gjort nu til Olympique Marseille, eller Olympique Lyon er det, til 6,6 millioner. Vi har fået næsten 5 mil i banken, så det tager jeg sgu gerne. Vi har også lige fået 2 nye mails her. Igen er der altså bud efter Billy Gilmore her fra Bayer Leverkusen, hvilket jeg igen stor fan af, at vi kan få lejet ham ud, så igen, Lad os bare få det gjort hurtigst muligt. Og så var der altså også lige et lille bud herinde på Mateo Kovacic, mine damer og herrer, til 50,5 million fra Napoli simpelthen. Og Kovacic, han er sådan en af vores bedste spillere, så også bare ikke nok med. Prøv at se hans værdi. Vi får at vide, at hans markedsværdi burde være mellem 56,6 og 83 millioner, og så byder de simpelthen 50, altså get the fuck out of here. Og vi modtager simpelthen også dagen efter et bud på Antonio Rüdiger fra Ajax, og igen, det er bare sådan, at jeg ikke rigtig nogen grund til at sælge ham som sådan, så igen, lad os bare afslå. Og mine damer og herrer, så har vi simpelthen en kamp her på udebane mod Manchester City, hvilket er ret vildt, for vi har så lige mod United i første runde. Allerede tredje runde møder vi City, som jo vel og mærke kunne blive vores største rivaler til titlen. Så ja, det skal nok blive en rigtig spændende kamp det her. Holdopstillingen her er altså ikke så meget at rafle om. Den er mere eller mindre som den plejer at være. Vi kører altså Kepa på kassen, Azpilicueta på højre bakken, Silva, Schumacher, Chilwell ved siden af ham også, så kører vi Kante CDM som altid selvfølgelig sammen med Kovacic, så er der Zakaria, der får lov at komme ind i stedet for Jorginho, og det er sådan nok mest der, jeg kommer til at variere det i år, hvis det endelig er, jeg skal variere noget, så er det nok der, rotationerne kommer mest. Sieg på den offensive midter, så som altid selvfølgelig stærke Werner og Havertz duen op foran, så ja, det her, det kan kun blive rigtig spændende. City med Jørgensberg, get here if der en 6 minutters spil bliver smækket ind. Der er faktisk en okay farlig position. Okay, men ja, det så havde det heller ikke været for Kepa. Oh my god, der var lige den der. Nej. Selvfølgelig giver vi den væk lige bagefter. Oh my days, det der, det er så voldsomt ud af spil i Kuata der. Nu skal vi så se, om det ikke. Hold da kæft, Sterling, han flyver afsted med den bold der. Jesus, what the fuck? Okay, jeg har lige siddet og jublet, eller ja, ikke jublet, men sådan gik lidt amok over, at jeg spillede godt, at lavede en nel der. Hold da kæft, det er så voldsomt ud, det der, det pointe. Først og fremmest, virkelig, virkelig irriterende, vi smider den væk der, men jeg kunne simpelthen ikke, jeg har ikke nogen spil den til. Og at Sterling så bare går igennem vores forsvar, det er godt nok vanvittigt. Hold da kæft, mand. Ah, det bliver farligt det her. De kan jo bare gå igennem forsvaret her, City igen. Ej, hvor er det vanvittigt det der. Ej, hvor er det vanvittigt det der. Det er jo fuldstændig ligesom, når jeg spiller Ultimate Team, at de bare kan gå igennem. Det problem er, at jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre, fordi jeg dækker jo manden op. Jeg står jo og følger med ham. Men det kan jo så ikke nytte noget, når resten af mine spillere bare står og glor bold ved siden af. Så ja, nå, en fantastisk start. Ah, så er der altså plads derude til Kovacic. Han løber bare direkte igennem. Vi vil nødt til at prøve afslutningen her, selvom det, ja, det er skideuheldigt det med Kovacic. Det der, det er jo altså en god mulighed. Så skal du altså bare løbe her, Werner. Spørgsmålet er, holder han så onside? Det håber jeg i hvert fald, han gør. Kommer i dybden her, det han er sgu onside. Timo Werner, mine damer og herrer, gør det til 2-1. Ja tak, det er lige præcis det, vi skal bruge ham til. Det er det der med
Og kom han lå lige igennem nettet på målet. Okay, fair nok. Det er simpelthen de der dybde løb der, hvor altså, de kan jo slet ikke følge med City's forsvar der. Laporte, tror jeg, der er jo fuldstændig sat af. Kommer ind foran en mod keeperen, og selvfølgelig så sætter han den bare køligt, hvor den skal sidde over i det... hvad kalder man det? Lave hjørne? Er det det, man kalder det? Det ved jeg sgu egentlig ikke. Men ja, det modsatte lave hjørne, eller hvad man skal sige. Så ja, vigtigt mål, vi får inden pausen her, fordi jeg tror også, der bliver flirtet af sådan nu, når han... Der bliver nok flirtet af lige... Okay, tak. Jeg så bare, der var lagt et minut til, så jeg tænkte, det kan ikke være lang tid. Men ja, okay, det der mål, det er simpelthen så sindssygt vigtigt, at vi får... vi får reduceret inden pausen. Det kan virkelig gøre underværker for os. Jeg overvejede virkelig, om jeg skulle ændre noget i formationen, men jeg føler sådan, som kampen er skrevet frem, har jeg fået mere og mere styr på det. Jeg har jo også de to chancer der til sidst, hvor jeg så scorer på den ene af dem oven i købet, så det er sådan lidt, måske jeg egentlig bare burde fortsætte sådan her, så kan vi lige se på det løbende, når der skal ændres noget. Ej, det er lækkert. Lækkert spil det her. Vi skulle nok have set en Kai Havertz her. Holder på den endnu. Kovacic. Havertz igen. Kanté. Ui, vi har den her. Det er godt spillet. Sig ikke, hvem har vi? Jeg vil ønske bare at komme ind løb ind på midten der. Det havde været så perfekt. Kører den godt rundt her. Kovacic i dybden. Hvem har vi inde på midten der? Nej, hvorfor ligger han så meget bagud? Kai Havertz stod fuldstændig fri inden foran. Hvor er det til grin, det der? Ej, hvor er det simpelthen så fucking langt ud, at vi ikke får den ind til. Han står så fri, Kai Havertz, den, og jeg trykker en enkelt gang på kryds, og spiller bare sådan, ja, du vil selvfølgelig spille den tilbage til ham, der stod sådan 40 meter bagud. Ja, ja. Hvor er det åndssvagt, det her. Så afleveringen er seriøst så fucked i år. Men ja. Vi er nødt til at lave nogle udskiftninger her. Der skal ske noget i hvert fald. Jeg tænker, at vi fyrer en Pulisic ind her på offensiv midten, måske. Det er et forsøg værd, og angriberne, igen, problemet er, jeg har ikke rigtig noget andet at skyde med, så I guess we, to be fair, you know what, nej, jeg tror, vi kører med Pulisic ind, men honestly, jeg tror ikke engang, jeg ændrer på noget andet overhovedet ellers. Offside her? Nej, simpelthen ikke. Det er heldigt, det er så heldigt, vi får den igennem her. Så skal der vel egentlig bare løbes der. Vi får den helt fri til Timo Werner her. Timo Werner, mine damer og herrer, en mod en mod Ederson, og der skal selvfølgelig være basse, og det er der også. Hvor er det så vigtigt, det der? Og lad mig lige først og fremmest sige, jeg forstår ikke, hvad City's forsvar laver. Hvorfor står de så højt op på banen? De får en 2-1 med 10 minutter tilbage, de skal jo bare stille sig helt ned og parkere bussen. I stedet for så vælger de at spille den højeste linje, jeg nogensinde har set, mod nok en af verdens hurtigste angribere. Jeg skal ikke brokke mig i hvert fald, men hvor er det vildt, det der. Timo Werner med de to basser nu i den her kamp her. Han er simpelthen også vores topscorer, scorede også mod Man United. Hvor er det så vigtigt, det der. Simpelthen fantastisk. Jeg havde også sat den på offensiv, eller på offensiv, jeg havde faktisk sat den på ultraoffensiv, ja. Og vi kan faktisk se formationen som ultraoffensiv er sådan der. Og det er måske noget, jeg skal prøve. Jeg går nok ikke lige med Zakaria på offensiv med, det er så ikke lige så smart noget, men jeg burde faktisk prøve at eksperimentere lidt mere med det her i fremtiden. Jeg tror virkelig, det kunne være vejen frem med sådan med Werner som den enlige angriber, hvis han alligevel bare kan blive stukket i dybden hver gang. Tror godt, det kunne have succes i hvert fald, men vi skal i hvert fald lige have det, jeg satte den tilbage hertil, når jeg kommer ud igen på balanceret, og vi skal lige have lavet et par udskiftninger også. Jeg tænker, at vi kan give Tammy Abraham en chance her. Det kan han komme ind og lave lidt her til sidst. Vi skal egentlig bare køre den hjem, to be honest. Og så skal vi i hvert fald også lige have en Jorginho ned i stedet for Kovacic, fordi han har også været godt træt. Så det siger, der kører her. De kan simpelthen ikke... De skal ikke gå op og score nu lige efter... Okay. Vi opstarter bolden her. Okay. Tammy Abraham her. Ja, han er godt nok ikke hurtig, men han finder Timo Werner. En mod en mod en, og sådan Timo Werner. Nej. Brænder simpelthen. Vi har den endnu. Holder fast på den her. Pulisic får den. Kommer igennem her, hvor er det lækkert. Pulisic, hvem finder vi inden foran? Vi finder Zakaria, mine damer og herrer. Oh my god, og hvorfor samler han bolden op? Løber der lige på sent, dude. Vi scorer til 3-2 mod City i overtiden. Nej, hvor er det vildt, det der. Pulisic vender om på en tallerken. Og Zakaria, nyindkøbet, scorer simpelthen til 3-2 i aller sidste døende minutter. En angreb startede helt selvfølgelig at tage med Abraham, så han kom ind og gjorde et andet. Og det er simpelthen også Jorginho, der faktisk tager den ned og lægger Pulisic i dybden. Så de to indskifter har lige hurtigt kommet ind og simpelthen givet os sejren i de døende minutter
imod City. Vanvittig affære. Og så er der vel også bare fløjtet af der, og det er der. Let's fucking go, dude. Vi er bagud 2-0 efter sådan hvad, en halv time eller sådan noget. Jeg kan godt forstå, at det Brøgne ligger også her smadret ud. Hvor er det der var nok en af de vildeste kampe, jeg nogensinde har spillet i den her serie her. Sådan, hvis vi tænker på alle sæsoner nogensinde. Jeg kan virkelig ikke komme i tanke om en kamp, der har været vildere end det her. To mål af Timo Werner, der får os både på 2-1 og på 2-2. Og så er det altså Zakaria i aller sidste minut. Score til 3-2, og vi slår City i nok en af de, som sagt, vildeste kampe i den her serie nogensinde. Og også en af de absolut vigtigste, vi kommer til at spille overhovedet. Det her er nok en af de sværeste kampe i hele sæsonen. Lige måske på nær Liverpool. Og vi kan altså også se, at det er os, der kommer igen i en halvleg. City har ikke en eneste afslutning. Og jeg er godt nok ved, puha, jeg specielt lige der til sidst, hvor politiet har bolden, der banker mit hjerte sindssygt hurtigt, for jeg tænker, okay, det er nu eller aldrig. Det her, det er seriøst det mest sindssyge. Og hvad er det? Så lækkert. Vi vender tilbage her igen med lidt flere nyheder. Først og fremmest er det altså officielt, Gilmore er blevet udlejet til Leverkusen på et enkelt år, hvilket jeg er super tilfreds med. Good luck til ham i hvert fald først og fremmest. Og så har vi modtaget et bud på Kovacic. Der er simpelthen bud efter ham. Simeone kunne godt tænke sig at hente ham til Atletico Madrid, hvilket jeg sagtens kan forstå. Men igen, det kommer ikke til, kommer ikke til at ske. Og så er vi nået til kamp nummer 2 her i denne episode, som er mod West Brom på hjemmebane. Og altså, boys, det her, det kan godt være i virkeligheden, at vi spillede fucking forfærdeligt mod dem, i hvert fald i første halvleg. Hvis vi lige har lavet den vanvittig mandepræcision mod City, så skal vi jo kun gå ud og flække et hold som West Brom, så der er selvfølgelig stærke formodninger eller forventninger om, men ja, først og fremmest skal vi i hvert fald lige have sat en holdopstilling. Jeg prøver så lige hurtigt at lege lidt med den her holdopstilling her, som vi jo så åbenbart skiftede over til i sidste kamp, som gjorde, at Werner kom til nogle rimelig gode chancer. Tænker i hvert fald, at han kommer til at spille som den ene offensiv, eller den ene angriber, hedder det her, og så tænker jeg, at jeg vil prøve i starten, køre lidt smule rundt på det, smide en Havertz ind på midten, og så i stedet for prøve at køre Hudson-Odoi, som er en spiller, der ikke rigtig får spilletid for os, så tænker han fortjener en startplads i hvert fald. Pulisic skal selvfølgelig også ud på venstre kanten, og spørgsmålet er, om vi burde køre Jorginho Kante på den defensive midtbane, eller om vi skulle have en Zakaria. Jeg tror, jeg kører med en Zakaria først og fremmest, også fordi han er CDM, så han passer bedre til pladsen end Jorginho i hvert fald. Og vi skal også lige have sat nogle andre ind her. Vi skal have Reece James på højre bakken i stedet for Azpilicueta. Og jeg tror, at vi prøver at køre en Emerson der også. Og ja, hvad kunne vi ellers lige gøre? Så tror jeg simpelthen, at vi gør sådan her også, at vi lige smider en Rüdiger ind på centrale bakken der. Man kan sige, at problemet er, at skarpheden hos dem her er selvfølgelig rigtig, rigtig lav. Jeg vil så også sige, at altså, det er West Brom, og vi har jo stadig også mange altså, gode spillere inden. Thiago Silva selvfølgelig i fuld form. Og det samme kan man sige om ja, vores to defensive midtbaner og begge vores angriber, eller hvad hedder det, vores to offensive midter og angriberen der. Så jeg tænker, det er sådan, vi kører det i hvert fald, og så har vi lidt udskiftninger på bænken også, hvis det skulle gå helt galt. Den siger ikke nok den oplagte smid ind, og så kan det være, der kommer noget spilletid til Mason Mount og Tammy Abraham også. Men i hvert fald tænker det sådan, vi kører. Giver det et skud, og det er trods alt kun West Brom, siger jeg nu. Nu må vi se, hvad der sker. Det... Ja, ved du hvad? Den går sgu. Ui! Går den. Zakaria er igennem her. Lægger den over til højrebenet. Ja, der, jeg ved ikke, om vi skal have mere af den. Det er synd, det er ham, der bliver sendt i dybden der. Pulisic får den i dybden her. Kan han sætte en mand her? Han følger sgu godt med ham. Emerson får den i stedet for. Indtil Zakaria der. Ej, det er lækkert spil, det her. Ej, hvor er det lækkert spil. Ej, nej. Igen, det er den forkerte, spiller, der får den. Ej, okay, hvad var det? Hvad fanden var det? Han lavede der, Reece James. Der bliver vi godt nok sat der. Oh my days. Godt taget, Kepa. Hold du op, mand. Stærk Kante. Så det er altså bare her, vi skal være skarpere. Det er her, vi virkelig skal have noget af det. Men prøv at se, hvad mit hold. Det står lidt og glor her, føler jeg. Zakaria får den her. Hvem har vi ind foran der? Timo Werner, come on. Ja tak, endelig man. Jesus. Det kommer ud af ingenting rigtigt, vores mål der. Jeg føler virkelig ikke, at
vi har spillet godt den her kamp her, der er ikke rigtig sket noget, og så lige pludselig out of nowhere, så altså, man siger, det er godt spillet Timo Werner igen med målet. Altså, han er jo on fire, den mand, simpelthen så godt lavet det der, Zakaria også skud til ham for assist der. Okay, det var lige det, vi manglede det her. Ja, okay, det bliver så flot til allerede. Jeg ved ikke hvorfor, jeg trykkede sådan 3 gange på Oliver, men Timo Werner, han gjorde ikke noget. Anyways, 1-0 her ved pausen, rigtig, rigtig, rigtig fint, og jeg vil sige, West Brom har nok den største chance i kampen. Jeg synes, det også, der sidder på det meste. Det er også, der forsøger at skabe mest i hvert fald, men det nytter så ikke noget, at man ikke rigtig får noget ud af det. Det gør vi så alligevel heldigvis til sidst. 1-0 til os, og jeg tror bare, vi kører videre, som det går nu. Come on, Timo Werner. Oj, får kæmpet sig til bolden her. Så skal der altså også være 2-0 her. Ind til sin højre ben der, og den, nej, det får vi alt for lidt ud af, det der, Jesus. Jeg tænker, der er spillet 65 minutter her, det er vist tid til, vi lige får lavet et par udskiftninger hurtigt. Jeg tænker, den første, det er, at vi smider en Mason Mount ind på offensiv midten. Så tror jeg egentlig bare, vi kører med lidt rotation hernede også, for Christensen eller for AC ned, i stedet for Rüdiger. Det er faktisk frækt nok spillet, det der Mason Mount, første aktion. Finder Werner igen. Nej, skal han have det assist i sin første aktion? Timo Werner her, 2-0. Nej, hvor er det lækkert. Simpelthen, Mason Mount lige kommet ind, laver det assist i sin allerførste aktion. Først får han lige bolden, sender den op til Werner, får den igen. Og han stikker ham simpelthen bare helt fri i dybden. Det er jo perfekt. Det er jo der, han er stærk, Timo Werner. Det er jo lige præcis det, han skal bruges til i dybden. Og igen 2 mål i den her kamp her fra Werner. Hvor er det lækkert. Ej, det er godt spillet, det der. Er West Brom indlægget der? Den er farlig. Oh, what the hell? Okay, det var lige ved, de fik en god chance der. Nå, vi skal i hvert fald lige have lavet den sidste udskiftning i kampen her, og der er ikke så meget at komme efter. Jeg tror bare, vi smider en Tammy Abraham ind op foran, så han også kan få lidt spilletid, nu hvor vi lige så godt kan gøre det. Nu hvor vi har lidt, vi har muligheden for det i hvert fald, synes jeg, det er lidt fint, at det er på sin plads. Timo Werner simpelthen med igen 2 baser i den her kamp her. Det er en god bold, det der. Hold da op, hvordan kommer de igennem? Kepa, ja, okay. Godt taget. Thiago Silva, stærkt. Så, han er løbet hos under døj. Hold nu kæft. Han er hurtig. Men hold nu kæft, hvor har de også bare mange spillere med tilbage alligevel, mand. Jesus. Prøv lige at tage med Abraham i spil her. Når lige at få en boldberøring. Det er sådan set meget tilfreds med. Ikke frækt. Lidt frækt forsøgt, det der. Det er faktisk ikke. Det var jeg fan af, det der lille forsøg på at komme udenom. Ikke dumt, men ja, vi vinder simpelthen 200 her mod West Brom, som lige får, out of nowhere, får de chancer til sidst. Seriøst, jeg synes, det er lidt vildt, den der kamp her. Jeg har selvfølgelig ikke taget det med, fordi der kommer ikke rigtig nogen chancer ud af det. Men jeg synes, nogle gange i går, så var det som om, at de blev til Barcelona eller sådan noget, så lavede de bare de vildeste afleveringer nogensinde, jeg har set. Jeg ved ikke om, altså, er der nogen af jer, der har oplevet det, at de spiller karrieremode på i hvert fald verdensklasse, som jeg spiller måske endda højere, at sådan hold som West Brom bare lige pludselig siger, her, vi spiller bare lige sådan 40 meters aflevering på tværs, og den ligger bare lige fødderne på ham. Jeg følte, det skete sådan forholdsvis ofte der. Heldigt for os får de ikke noget rigtig mere ud af det. Men vinder simpelthen 2-0 her, som sagt, Timo Werner, 2 baser. Simpelthen, hvad er det så? Det må så være hans 5. mål på 3 eller undskyld, på 4 Premier League-kampe. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Og således, mine damer og herrer, har vi altså lige hurtigt den endelige stilling her. Eller ikke den endelige stilling, I wish. 4 kampe spillet, simpelthen 10 point. 3 sejre, hvor vi, altså vi slår United i den første kamp, fair play. Får så 0-0 mod Brighton. Altså, ja, det skal bare ikke ske. Laver det vildeste comeback nogensinde mod Manchester City, simpelthen. Og så vinder vi så sådan en okay pligtsejr over West Brom også, ikke desto mindre. Så ja, 10 point efter 4 kampe. Vældig godt tilfreds med det. Og som vi kan se her også, så har vi altså transfervinduets slutning her, inden alt for længe. Og jeg tænker, det jeg gør i næste episode, det er, at der tager simpelthen transfervinduet, kan man sige, og lukker det af. Jeg gør det ikke resten af den her episode her, fordi jeg tænker, det der er sket nu, det bliver også det, vi holder ved. Så ja, som sagt, så bliver det altså det for den her episode her af Kongerne af Premier League. Tusind mange tak til alle jer, fordi I har sendt med. Endnu en gang, hvis I har nyt videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.